Bevis for centrum C. Først antager vi, at ligningen nt af f af x y er lig med t for et givet niveau t fremstiller et keglesnit. Der er centrum C lige med x0, y0 er lige med minus b divideret med 2a, minus d divideret med 2c. Herefter så benytter vi noget af det samme, som vi kender fra, når vi skal bestemme toppunktet for en parabel ved en differentialligning. Da grundligningen består af forskrifter for to parabler, kan samme metode benyttes her. Man bruger bare partial differentiation ved linjen, vi ser ned under, som f af x, y lige ax i anden plus bx plus cy i anden plus dy plus e, som også er grundligningen for alle keglesnit i kvadratisk optimering. Herefter så til sidst, så for at bevise dette, så gør vi følgende. Først så differentierer man med henhold til x, det vil sige delta f divideret med delta x, sætter lige 0, og man løser ligningen. Derefter så differentierer vi med henhold til y, det vil sige delta f divideret med delta y, og man sætter igen lige 0 og løser ligningen med den gang med henhold til y. Til sidst har vi fundet toppunktet, som så er lig med centrum for ellipsen eller hyperbolen.